hedder Mariam. Og jeg hedder Eva. Velkommen til Bikini Klar Parat Start, også kaldt BPS, hvor du vil få en sund livsstil. Vi har en professionsbachelor i ernæring og fysisk aktivitet, og er ved at færdiggøre kandidaten i idræt og sundhed. Er du klar til sommeren? Vi ønsker glade og selvsikre kvinder. Derfor skal du vælge BPS, fordi du ønsker et vægttab, der skal ske på den sunde og naturlige måde. BPS hjælper dig med at kunne leve godt og rigtigt, Føle dig godt tilpas med dig selv og din krop. få selvtilliden og troen på dig selv. BPS er et 4-ugers program, der indeholder 4 produkter, der vil ændre din livsstil. Manualen, Træningsbogen opskriftbogen. og dagbogen. Sommeren er på vej, og du glæder dig til at sidde med et koldt glas hvidvin i varmen. Er du og din krop klar til bikinien og sommerkjolen? BPS kan få dig klar, så du kan opleve en sommer, hvor du er tilfreds med dig selv, og din krop vil være klar til bikinien. Kostplanen indeholder let tilgængelige fødevarer, som vil give dig masser af energi og kan købes i et helt almindeligt supermarked. Træningsplanen er åben og fleksibel, og kan for det meste udøves, hvor end du befinder dig. Der findes uendelig mange gode råd rundt omkring, og derfor har vi samlet de vigtigste i denne e-bog, som giver dig redskaber på vejen mod din sunde livsstil og et gladere jeg. Og vi ved jo alle, hvordan det føles. Start din sunde livsstil i dag. Der er ingen grund til at vente til næste sommer. Bestil i dag og få den tilsendt per mail med det samme. Er du klar, så er vi klar. Vi ses!